velkommen til min lille film om, hvad jeg går og laver, og hvad jeg har til salg, og hvad jeg kan tilbyde. Jeg har lavet et julemarked i dag, hvor at jeg kan vise nogle af de ting frem, som jeg har til salg. Jeg underviser også i syning og tilskæring, og jeg er uddannet i London som haute couture-skrædder, og også uddannet som produktudvikler inden for beklædningsindustrierne. Og jeg har undervist i syning og tilskæring i Danmark i 16 år nu, og i 7 år i London har jeg også undervist i syning og tilskæring. Og jeg har arbejdet for en masse forskellige virksomheder, både i Paris og i New York og i London, inden for modebranchen og inden for film og teater. Men nu vil jeg bare lige vise nogle af tingene, så hvis man der er noget af det, man tænker, man kunne tænke sig at købe, så siger jeg en e-mail og laver nogle detaljer til sidst, hvor man kan kontakte for at købe tingene. Og ellers så bare lige være med og kigge. Det kan være, man bliver inspireret til noget, man også måske selv vil komme og lære at lave på min syhold. Jeg har nogle små nisser, som er lavet ud af gammeldags klemmer. De koster 10 kroner stykket. Så har jeg små engle med uldhår, som koster 25 kroner stykket. Så har jeg malet panda julekugler til 20 kroner stykket. Og så har jeg lavet ligesom en perle, nulle. Puder til 30 kroner stykket. Så har jeg små nøgleringe til 20 kroner stykket. Og stråengle til 50 kroner stykket. Og forskellige hårbånd, som koster 30 kroner stykket. I mange forskellige farver og varianter og forskellige størrelser, er det også, hvis man har stort eller lille hoved. Så har jeg krammerhuse til 25 kroner stykket. Og papirkrammerhus til 5 kroner stykket. Så har jeg lavet bogmærker, hvor at det er så smart, at man kan tage putte bogmærke ind i bogen, og så kan den hænge udenfor. Så man kan finde ud af, hvor man er kommet til. De koster 30 kroner stykket og er lavet i gedeskind eller filt med forskellige syede motiver. Så har jeg nogle små søde havfruer, som kan hænge, eller man kan lege med dem, som koster 100 kroner stykket. De er alle sammen helt håndsøde med knaphulsten, alle mulige forskellige farver. Så har jeg kogler, som koster 5 kroner stykket, som er spraymalet og fået snor på, som vi har samlet i skoven. Og så har jeg små viklede havfruer, som koster 50 kroner stykket, som er helt uden at sy, men bundet. Og så har vi hernede i den anden ende. Der har vi dem, som jeg har lavet rigtig mange af. Så nogle ret store havfruer, som koster 300 kroner stykket. De kan også hænge, så man kan både bruge dem som pynt i sit hus, men de fleste af dem, jeg sælger, er brugte børn til at lege med. Vores børn sover for eksempel sammen med dem og leger med dem på alle mulige måder, man kan tænke sig, man kan lege med en havfrue. Der er mange forskellige. Så har jeg også nogle forskellige tasker, og det er sådan nogle, jeg har fundet på og lavet det her mønster til, at man kan have sådan en lækker net med sin taske, som kan foldes ud, og så kan pakkes ret fint sammen til at have nede sin taske, til når man har brug for noget, når man er ude at købe ind til at bære sine ting i, og så kan man, når man ikke bruger det, pakke sammen, og så er det sådan lidt ligesom en fin lille pung, man har nede i sin taske. De er i gedeskind her nede i bunden, og så er de i bomuld alle sammen. Og så har jeg
lidt større net, som også er til, når man køber ind. De er ret smart. Der kan lige være 6 liter mælk i, hvis det er det, man drikker. Også havredrik, hvis det er det, man drikker. De er også alle sammen forskellige. Alle mulige forskellige stile. De her net er lavet, mange af dem er genbrug af bukser, som jeg har syet sammen til at kunne bruges. Ikke alle sammen, men nogle af dem, den har jeg selv malet også. Det er sådan lidt, hvad jeg lige bliver inspireret til ud af det, jeg lige har og bruger på det tidspunkt. Så er der igen mit havfrutema, for der tror godt, jeg kan lide havfruer, må man nok sige. Der er forskellige applikerede havfruer. De koster 200 kroner. Glemte at sige, de koster også 100 kroner, og de koster 100 kroner. Men t-shirtsene koster 200 kroner stykket. Og så har jeg til sidst nogle tasker, som er lavet også ud af forskellige rester eller genbrug, og de koster 100 eller 200 kroner. 200 for de små, og 200 per styk for de store. Så det er sådan set det, jeg har i dag, som jeg har på lager. Så hvis der er nogen, der tænker, at det lige passer ind i noget, som de kunne bruge, så skriv til mig, eller ring til mig. Tak for, at du ville se med. Hej!